Så er den her endelig. Den virkelige historie om den grimme ælling. Og mig. Goddag. Rotto. Hyg dig, Doris. Og jeg er forresten, jeg hedder Rotto. Og det her, det er historien om, hvordan jeg blev far. Til verdens sødeste og grimmeste ælling. Det er sikkert den grimmeste ælling i verden. Verdens grimmeste ælling? Grimme! Det ligger i generne. Du er et naturtalent. Og knægten har talent. Det her er den store chance, vi har ventet på. 1 og 2, og 1, 2, 3. I'm the king of the world! Det er helt utroligt. Tada! Jeg er bare et grimt monster. Inderst inde, der er alle folk. Smukke? Alle er grimme. Hvem er du? Grimme? Ja, køn er du ikke. Bare så totalt pinlig. Totalt unfair. Du har forandret dig. Men far... Typisk teenager. Livet banker på, og du ligger bare der og driver den af. Det er suverænt! Det er grineren, og det er lige nu. Jeg hedder altså Rotto. Mor! Sig så Rotto, for fanden! For fanden? Jeg leder efter Rotto, og du skal fortælle mig, hvor han er. Den vej. Vi ses.